Hvis nogen hører det her, så er det højst sandsynligt, fordi at jeg er død. Så har Eudaimona endelig fået talt ud af mig. Også. Den sidste er også ombord. Det begyndte jo ellers smukt. Bryllup. Alle de bedste fremtidsudsigter. Jeg sejlede på bryllupsrejse med min elskede Hanna på vores nybyggede